form. Okay.
Ja, hun er ikke nogen ting. Vi snakker til, at vi har foran, og vi har foran. Vi har ikke snakket over til, at vi har været ude på bagerne. Det er ikke sådan, at vi har været ude på bagerne. Vi har ikke sådan, at vi har været ude på bagerne. Vi har ikke sådan, at vi har været ude på bagerne. Vi har ikke sådan, at vi har været ude på bagerne. Så holder vi den. Kom bare. Ind fra ham. Så får han bare lige igen. Ja, kom så. Kom igen. Så er vi sådan, at vi har været ude på bagerne. Go!
Godmorgen, Stor. Godmorgen, Stor. Det er okay.
Allez.